Halløj! Der gik min stemme rigtig sjov. Nå, halløj, og velkommen til en ny Fortnite-video, hvor vi i dag skal lege gemmeleg. Fordi det er der mange, der har efterspurgt, og der var mange, der rigtig gerne, altså, der synes godt om de tidligere videoer, hvor vi legede. Så det prøvede vi igen. Nu er der kommet en masse nye steder, så dem gav vi et forsøg at prøve at gemme os der, og vi havde det sjovt. Det var hyggeligt. Jeg spiller sammen med Bimse, Saki og Nufi, og vi gemmer os blandt andet i Sonny og i Lazy. Det er nemlig så delt op i to. Båden og byen. Og så gemmer vi os sådan omkring vulkanen. Og den sidste sted, det var den nye blok. Det var sådan til sidst, fordi det havde lyst til at prøve at finde igen. Og så var der kommet en ny blok. Og det fortrød jeg så lidt, fordi jeg troede faktisk, det var meget nemt at finde der. Det var det ikke. Der er rigtig mange gemmesteder. Men det var hyggeligt nok alligevel. Hvis I har lyst til at støtte mig, så kan I gøre det ved at gå ind i itemshoppen. Og tryk hernede ved support creator, og så skriv kønne. Det hjælper mig rigtig meget. En anden ting, I også kan hjælpe mig ved, det er, hvis I synes godt om det, jeg laver, så tryk subscribe. For der er en del af jer, der kan se altså mine videoer, som ikke er subscribet. Så hvis det er dig, og du kan lide, hvad du ser, så lige, ja, lige abonner. Og eventuelt smid en like også, det må jeg også gerne. Yes. Men let's get to the video. For det andet skin på. Jeg har det her. Jeg har ikke særlig mange camouflage skins. Du har mange af de der. Så tvinger du mig væk fra det gode skin. Ja. Yeah. Hvis nu vi vender noget, så ved vi hvorfor. Så tager det her. Nå, okay, Nufi, vil du have et svært eller nemt gennem sted, hvor du er, du skal finde? Jeg har gode nyheder, drenge. Fange. Du har fået gifter igen, det er fedt, kønne. Yes. Oj, vent, vent! Hvorfor kan jeg stå herop? Åh, det er OP boost! Guden! OP boost, boys! Skal du set det? Kan du ikke set animationerne, kønne? Nå, jo, men du kan bare have den i hånden, så kan man ikke se det. Jo. Det kan jeg ikke. Kønne, jo. Hvad har du i hånden endnu? En chok, ja. Chok, den er også for stor til at holde. Den er for stor til at holde. Hvor var jeg rundt? Okay, men du kan holde en minigun, så det kunne du vel egentlig godt. Jeg er klar. Jeg er god med det her. Hold da kæft, det er et godt sted, det der, Kana. Kan du se mig? What? Nu skal jeg ikke sige så meget at sige, men... Jeg tænker lige igen. Må vi hjælpe, når det er? Ej, ikke lige med det samme, tænker jeg. Nej. Kan du bevæge dig, så jeg kan se dig? Nej. Is. Nå. Er du? Okay, og lad os lige lave en gentleman rule om. Der er ingen, Kønne, der skal der være med at expose mig? Kønne, prøv at expose mig. Jeg kan ikke lide det. Der er ikke nogen, der bare gemmer sig i træerne, vel? Fordi det er GG, så er det lige meget. Ikke noget træ herfra. Heller ikke noget træ herfra. Ingen gemmer sig i træer. Kan jeg få jeg har en boombox! Got him! Må jeg bruge det? Okay, I'm good. Må nu er vi ingen boomboxes. Nej, ikke før det er, du lige har været... Årh, den ser fed ud, når man holder den i hånden! Hvis du er ved at give op, så det er måske... bare en halv boombox, mand! Jeg går og kigger til Saki, det er lidt dumt, mand. Hvorfor kan du men se mig? Men problemet er, at jeg har ikke spillet nok til at vide, hvor de forskellige ting er, jo. Vi lander heller aldrig her så meget. Jeg har også lige sige, vi ikke har... Årh, boomboxes! Saki, kan du se, at jeg kigger rundt efter dig, eller hvad? Jamen, har du stadig ikke fundet mig? Nej! Hvad skinner du på? Nå ja, det... Okay, jeg kigger efter den skin. Jeg kan godt se dig. Nå, okay. Altså, det kan kigge efter alt muligt grønt. Men det er rigtig ikke grønt skin. Men problemet ved det her er lidt, at jeg aner ingenting om det her map. Hvis vi lige skal bygge sig op et sted. Men gemmer sig ikke ind i bills. Nej. Okay. Ja, man kan godt lige bygge sig op, fordi... Lina vil lave den regel, at når man bliver, at man ikke må løbe. Så man sidder det sted, man sidder. Når man så har fundet, Ja, man kan godt stikke af, må man ikke? Man må stikke af. Nu kan jeg jo kramme. Nu kan jeg sagtens ramme. Har du set ham? Ja. Bæs. Så kan vi lave den regel, hvis man bliver fundet to gange, så anden gang, der må man ikke. Der okay, må så man blinker jeg bare lige hurtigt, når jeg har set en. Fundet fundet igen. Hvad fik du den chest? Jeg vil bare se shield animationen. Hvad fik du chesten? Hvad er det? Nogle gode match, du får der? Ja, jeg var ved at dø. Kan du bare se ham? Jeg er halvt HP. Det er ikke så godt. Det er ikke kraftigt, men ikke særlig godt. En så må du, så må du drikke noget skilt. Skilt. noget shield. Jeg drikker noget meget skilt her. Ja, men jeg blander skjold og shield. Okay. Jeg har et lille problem. Okay. Hvad så? Jeg tænker lidt... Wait a minute. Men du har en kæmpe gun. Mhm. Har en minigun? Mhm. Er der nogen deroppe? Fordi det magter ikke godt op. Nej. Nej, vi er alle sammen nede i byen, ikke?
Okay, jo. Fordi der er nemlig også en, det er jo også en del af byen, det deroppe, tænker jeg. Men... Nå, ja. Ah, men det, det er overhovedet ikke en del af byen. Og man skal vel også være inde på muren, ikke? Jo. Jo. Oh. Ja. Ja, han lige rykker sig lidt. Igen. Jeg skal lige se, er jeg inde. Nej. Jeg vil bare se sådan, kan man, så kan man... Så har du med det der, Connor. Jamen, du har en lidt fordel her. Kan du se ham stadig, Pimse? Det vil ikke håbe, så er han bare... Okay, kører du råber med de her tårn ham. Undskyld. Ja, så bare lige se, hvordan det ser ud. Okay, skal lige prøve noget risk her, Køben? Altså, ui. Rolig. Nu fi. Pimse er fundet. Nu fi. Skyd ham. Du skal ikke drikke shield, jo. Wow, okay, det må man ikke. Jeg har ikke drukket noget shield. Okay. Så burde du have været død den, og det gjorde du også. Okay. Nå, fint. Nå, jeg ved ikke, hvor... Nå. Har du været der hele tiden? Okay, det er det, B, det der. Kan jeg hverken B eller afkræfte det her. Så du summer falde ned i et tør? Ja. Men hvor fuck er du? Så er det bare mig tilbage. Du har stået lige ved siden af mig, Luffy. Fuck. Wait. Jeg er i nærheden af, hvor Saki var. Det hjælper jeg lige. Jeg er i nærheden af Saki. Saki, hvor? Saki, han kunne se dig. Mm-hmm. Var du? Jeg sad lige herop. Jeg ved kun, at han er herovre et eller andet sted. Ojojojojojo. Kom så, Noffen, du kan godt. Du kan godt, Noffen. Jeg føler mig vildt dum. Ja, det er det også. Det vil det meste, jeg kan være, det er jeg heller ikke selv ved, hvor han er. Og der er bare ja, det. Fuck, ja. Var det bare nede i vand? Jeg sad under et vandfald. Bimse, så du ikke det? Nej, jeg stod og kiggede den her vej. Jeg kunne ikke se det derfor, hvor jeg stod. Og hvor så, hvad næste sted, Kønne? Så skulle jeg, hvis det er mig, så kan jeg prøve at finde der. Okay, ikke se min marker. Byen. Ja. Hehe. Nu siger jeg bare til. Er du klar? Hej. Ja. Så er vi ham stedet, eller hvad? Her kommer jeg. Det er selvfølgelig jo nok i det, der. Vi skal lige bruge det bedste tid. Nå, okay. Jeg bare lige mig ud af luften min kugle, og det skal ikke tage af, hvis I kan høre det. Lad min kugle. Der er en grappler. Jamen det her, jeg har den der hamsterhjul. Aha. Nå, jeg smider den nu. Her oppe. Nope. Ud fra, I fandt det samme sted før, sådan det gik galt. Det forstår jeg ikke, hvorfor du siger. Nej. Man kan jo sidde mange steder bag alt muligt. Ja, det er det. Og tænk, hvis skibet også havde været oveni. Det er du glad for, ja, det, ikke, ja. Et sted. Ja, det er faktisk rigtig glad for. Hvad ser du, Køne? Jeg ser jeg hører en kist. Det er mig. For helvede! No! Åh, det er altså et kongested, hvis der bare folk ikke kunne smadre ting. Ja. jeg havde også et sted. Jeg kunne bare ikke komme derind, og så tænkte jeg, jeg kan ikke smadre det, jeg går derind. Men så, eller jeg prøvede at komme ind uden at smadre væggen, så tænkte jeg, okay, jeg smadrer den bare, så er det bait. Nu er det ikke så meget bait, når jeg har sagt det. Kæft, eller er det? Det er sgu den bedste bait. Jeg prøvede at gemme mig derinde, men jeg kunne ikke komme derinde uden at ødelægge nogle af de ting ved at bygge. Tror I ikke, Kønne bare havde været lille og bare gå direkte ind og smadre den? Hvad for en? Men så ligner det jo ikke, at der har været nogen, altså. Tænker Kønne over det? Kønne, han er sådan en destruktiv satan, altså. Jamen altså, med reoler kan man godt lige smadre. Og vægge, som ikke skal til at finde dør. Det er meget nemmere. Der var ikke nogen. Alrighty then, shockwave. Men det var bare lige for at tage alle etagerne i den her store tårn. What? Ja. Det var ikke, jeg havde siddet helt oppe i toppen. Du var oppe igen. Jeg har ikke set dig. Har du ikke set? Det er det, jeg har forbindt til side af. Det er sådan både og, altså. Altså, jeg har hørt dig, men jeg har ikke set dig. Jeg ser heller ikke så godt her. Altså, jeg hørte også shockwave-granaten, hvis det... Jamen, det gør jeg også, men det tror jeg hele byen kunne. Nå ja, det er selvfølgelig kanoner.
Så nu er der stille. Hvorfor er der kanon, der peger ned af her? Oh shit. Ja, det er smart. Oi. Hvad det er out of bounds, det der. Ja, det er faktisk ud af zonen. Det tæller ikke, hvis du er død. Ja, kom igen, Mimse. Jeg kommer tilbage. Vi sad inde i hver sin kanon lige ved siden af hinanden. Og så kommer Nufi hen, og hvis jeg tager ind i kanonen, så kan han ikke sidde og nomme bagpå. Wow. Finde ud af knappen til at komme foran. Jeg ved ikke, hvorfor I tænker over det nok. Begge til ud af den. Jeg tror, jeg har et okay til at kunne, hvis da du slet ikke kan finde noget. Det kan godt være. Fuck! Hvorfor er de tjekker i op i skibet? Så der var ikke nogen i dem? Okay, det var ikke ved at blive dag. Ej, Vims, jeg kan godt se dig. Ved du, hvorfor jeg vidste, du var der? Ja, for man kunne høre lyden. Det fandt først ud af efterfølgende. Og det blev fedt, så de der. Yep. Ja. Er nogen af jer, der har forset ham? Ja. Jeg har lige haft vinket til ham. Jeg ved ikke, om han lader mærke. Jeg tror godt, han lader mærke til. Ja, jeg så det godt. Det godt. Hej. Jeg gemmer mig i plain sight. Det er nok det mindst gemmested af dem, der har været. Ja, det kan man måske godt sige. What? Jeg ville også kunne lave den der. Kønne, no. Du har noget træ, Bimse. Værsgo. Bimse, kan du ikke have mere træ? Jeg har max. Hvad? Jeg kan se dit inventory, mate. Jeg står uden for dit vindue. Har du set mig, Saki? Nej, kan jeg se dig herfra? Det kan du. Det vil jeg gerne afsløre. Lad mig give noget hjælp nu. Jeg tror, Saki kunne muligvis se mig igennem der, hvor han sad fra. Du kan se ham herfra, Bimse. Så meget vil jeg sige. Lige her. Mhm. Hallo. Mener du det, Bimse? Bimse. Bimse. Herfra. Der hvor du var. Lige derfra vil du kunne se ham. Jeg går lige lidt ud til dig. Hej. Ej, Bimse, ikke selvmord. Jeg kæmper virkelig hårdt. For at finde et godt spot. Jeg har fundet det bedste spot i hele verden. Jeg har sgu ikke fundet noget nu. For helvede, jeg har lige to bedste spots i hele verden. Det bliver noget lort, det her. Okay, let's go, Ching. Jeg er ikke helt klar endnu. Jeg har også meldt mig klar! Jeg er ikke klar endnu. Det er bare helt fint, køn. Det er nogle gode våben, jeg har. Også lidt hele mappet til loot. Jeg har en grå ære. Okay, jeg er Gucci. Nu herinde. Bitches. Det skal vi jo ikke sige, så ødelægger vi jo det hele. Sige kukuk. Men jeg kan jo ind og klare dem. Hej. Fuck. Hvem er det, der glider der? Den Nuffy boy. Kæft, der skibes her. Der er hvad? Yes. Hej, Kønne! Hej. Ja, hvor kan man sidde heroppe? Ja! Yeah. Man må ikke gå helt vejen op ad den trappe der, vel? Nej, det er det. Nu kan nok komme her! Hvad helvede, om der er noget, der er fjernet herfra? Hallo, Luffy. Hvad er den der? Det er faktisk et hide and seek med... Fuck. Godt sagt. Hej, Kønne! Hej, Nubi! Jeg skulle altså have taget mit første gennemsted, det var så meget bedre end det her. Jeg tager fælde nogle marker her, eller hvad? Prøver du at afsløre mig, Sark? Jeg aner ikke, hvor du sidder, men jeg kan jo lægge to sammen, ikke, Nubi? Et matematisk geni. Ellers kunne det bare være, fordi jeg sad der, hvor han lige var gået forbi, og så jeg bare trollede ham. Det kan også være. Åh, trollol. Kæmpe troll. Eller at jeg trollede ham ved, at jeg ikke så ham. Eller du stadig sidder henne i vulkanen. Hej, Kønne! Hej, Nufi.
I am not in bush. Not in bush, yes. Fuck, det første gemmestedet var bedre. Du havde at se det moment. Jeg var kræt ikke med at se det. Hvor du fanger min pickaxe? Det kommer ikke til at ske. Okay, jeg tænker, nu når det sidste, så Saki hjælp med at finde. Okay. Kan jeg lige komme og finde dig? Okay, nej, fordi du ved, hvor jeg er. Okay, Kønne, jeg vil gerne afsløre noget. Jeg kunne høre det der. Okay. Hvor er den vestlige del? Ja. Yeah. Sådan. Det var også begge to mere vest for mig. Okay. Ja, der er jo mange sten. Fæld lortet! Der er fandme mange mat her. Ja. Okay, det blev fældet. Ja. Okay, det der, jeg kan selvfølgelig bare bygge det væk, det men det er ikke... Ja, jeg bare lige hoppe og kigge. Gå ind med det. Du har kigget, mate. Hvad? Man ved, du har fucket et eller andet op, når man kan også sagt, at sidde og grine. Man kan godt tage, at nu kan grine. Han har røget ned. Ej. What? Hvorfor kan jeg ikke se ham? Jeg føler, jeg var dum. Du er så stupid. Kan du se mig? Jeg har kunne. Lige nu kan jeg. Er du højere? Okay. Jeg kan høre dig. Oh no, Nufi. No, jeg hopper. Løb, Nufi. Hop for livet. Hvorfor bruger du ikke pickaxe på mig? Det var hack på særke. Ja, Nufi. Det var sangspindende, når du gennemstod derfor. Oh my god. Du har taget en A eller eller andet. Jeg rookie mistake, det der, kan du. Ja, okay. Ene ting var ikke bygget, fordi lige pludselig stod jeg bare han sad midt i din ramme. Ja, jeg kunne så lidt. Lige pludselig lidt, og det var, jeg havde slet ikke hørt dig komme, det var bare nu. What? 23 meter. Okay, 23 meter for dig. Absolutely praised. Du er her. Jeg er også nødt til at skyde allerede, for jeg kan ikke replikere det. Nej, jeg kan godt se, at de splatter lidt rundt om mig. Jeg har sgu ingen idé. Jeg kigger i så mange andre af de der dumme palmer. Og så sidder selvfølgelig den, jeg ikke kigger i. Wow. Jeg tror, det var en på den anden side af den, og så over mod sydøst, der fjerner også de der dumme palmer. Palmer! Så sidder du fan med i den der.